bare lige en ting, inden vi begynder at lave alt det her. Esko er ham, der sagde, husk nu på det, det er lille ven inde i bunnyhop-videoen. Han er her det ikke i dag. Og lad være med at skrive ned i kommentaren, hvorfor han ikke er her. Nå, men i hvert fald, her er den lille ven, og nu vil vi begynde at lave det. Okay. Ja, vi skal hoppe ud over en kantsten op. Ja. De bliver større. Største. Ja. Ja, nu begynder Daniel så lige. Vi starter med at ud over en lille en, hvor vi ikke kan komme alvorligt til skade. Og så vil Icing lige gøre noget. Det vil jeg vil gøre nu, det er, jeg vil, i stedet for at hoppe ned fra, så vil jeg hoppe op på den. Ja. Og så skal jeg så gøre noget igen. Altså, mig lille ven. Se. Okay, og så hopper jeg ikke ud over det samme sted. Så tager vi et sted, hvor det også får lidt skråt, og den ikke er så stor kantsten. Og hvis du lader hoppe op, bare altid sørg for at hoppe højt nok, ellers så bliver det svært. Ja. Og altid start ved et godt sted, hvor du ikke kan slå dig alvorligt. Eller hvis det er, som jeg har lavet i en af mine andre videoer på min anden kanal, der hedder Niklas Icing-Dun. Der har jeg taget sådan en stor blå vinterjakke på, og sådan en cykelhjelm, for hvis nu jeg skulle falde og slå mig. Godt tip. Tag en læderjakke og en cykelhjelm eller nogle håndbeskyttere. Nej, ikke sådan nogle håndbeskyttere. Bare tage vanter på. Sådan nogle vanter, nogen der kan holde til det. Og så bare strikvanter lidt. Godt tip. Okay, bare gør det. Okay her. Videre. Hvis I så flere videoer for os, nu kommer der noget mere, så gå ind og søg på Esko på BMX. Tryk ind på vores kanal, så kommer der en masse videoer, hvor vi har lavet. Og Esko på BMX staves ESKO mellemrum PO mellemrum BMX. Og altid husk BMX med stort. Alle bogstaver. Ja, alle bogstaverne med stort i BMX. Så i hvert fald, nu kommer vi lidt videre, hvor jeg skal hoppe ned fra en større kant. Noget større kant. Ja. Og vi kan lige se kantstenen. Det er ikke den der, det er Så aldrig start til et sted som det her. Det må godt være lidt mindre, end hvor du kører op. Men du kan ikke slå dig alvorligt. Hvis du bliver god til det, så brug en af de store kantsten. Okay? så skal det lige siges, jeg kan godt hoppe op fra den. Jeg bare ikke lige. Og ja, og nu vil vi se ham gøre det.